Godt, Lise. Så har jeg fået glat hår. Godmorgen alle sammen. Godmorgen alle sammen. Jeg går lige væk fra vores nummer 2 hele dag i LA og nummer 3 LA blog. Klokken den er lidt over 10, og vi har faktisk været vågen siden omkring 8. Jeg var okay. Fra jeg var vågen siden omkring 6. Jeg vågnede. Ægte. Og så snorkede KH og hendes mobil larmer. It is what it is, så må man bare sove. I dag er det altså fredag, det vil sige, at det er den varmeste dag på hele vores tur. Det bliver 36 grader i dag, så vi har altså bestemt os for, at i dag bliver vores stranddag hele dagen. Vi skal, eller næsten hele dagen. Vi tager til Venice Beach, og så skal vi bare tage og bade og hygge. Og nok også spise frokost og sådan noget, bare sådan se Venice Beach. Det har vi beach. Det har vi nemlig ikke set nu. Omkring eftermiddag aftenagtigt, der tror jeg, vi kører til The Grove og shopper og tager på Farmers Market. Og det er sådan planen for i dag og for den her vlog. Men nu, der skal vi også have noget at spise. Vi har bestemt os for at spise hjemme i dag, fordi vi alligevel bare skal på stranden. Så vi købte cereal i sidste vlog, og vi har Eggos, og vi skal lave iskaffe. Super, super exciting. Let's do it. Okay, så dagens morgenmad kommer til at bestå af cinnamon toast crunch. Måske vi skal starte med at prøve at varme de der Eggos. Eggos, og det er bare buttermilk. Okay, tid til at lave iskaffe. Vi har bare lige taget 2 glas og blevet is op i. Og så bruger vi denne her Stock Cold Brew Coffee. Og det er Extra Bold Unsweet Black. Så den skulle gerne være sådan stærk, ret stærk. Og så tager vi en lille smule havremælk. Der har vi taget den her Oat Zero Sugar. Og det tager vi bare en lille smule i. Og så har vi købt denne her Starbucks Creamer med Cinnamon Dolce Latte. Ser det god ud? Se hvor hyggeligt det her. Vi har sat os ud til vores lille, i vores lille have på en måde. Vi rykker også lige helt ind i skyggen. Åh nej, det går galt. Det her det kan jeg godt mærke. Nå, nu skal vi spise vores lille... Ej, vi skal lige have taste test på iskaffen. Det er faktisk vigtigt. Smager ikke af kaffe? Nej. Det smager meget sødt. Det er også fordi det er cold brew. Men det smager godt. Men det smager bare af kanel. Og så har vi vores cinnamon toast crunch. Og vores Eggos med is. Så er vi rigtig i USA. Nu laver vi en TikTok. Mulighed. Klokken er faktisk blevet virkelig mange, og vi har virkelig, virkelig haft en rigtig vaskeægte slow morning. Men vi sad og hyggede med morgenmad, filmede nogle TikToks og sådan noget. Og så har vi lige taget billeder i... Vi har taget bikini-billeder. Vi prøvede at få nogle gode billeder. Ja, klokken er faktisk blevet 12.12. Så det vil sige, at solen piker nu her. Men vi skal på stranden, og det er faktisk perfekt, at den her video er betalt og sponsoreret af Lyko. Jeg ved ikke, om I kan huske det, men jeg filmede for noget tid siden. Modtog en pakke, og jeg vidste ikke, hvad det var, for jeg fortalte bare, at det var noget, jeg skulle have med. Nu skal I se, hvad det er. Det er nemlig et totalt sommerhaul, så hvis I skal på ferie eller bare vil forberede jer til sommer, så kan I få lidt inspo her. Vi skal have det hele med til stranden. Jeg har pakket det i den her lille cute toilettaske. Og der er selvfølgelig en rabatkode som altid. Det gælder ikke kun på de her produkter, jeg viser jer. Det gælder på alt ind på Lykos hjemmeside, og det er altså Katrine F20, som giver 20% i en uge, så til og med den 20. april. Så vi har bare bestilt en masse lækre produkter hjem. Vi har sådan lidt valgt dem sammen. Så det første er en helt almindelig solcreme. Jeg har valgt den fra Rituals, fordi jeg tror godt efterhånden I ved, at jeg elsker alle Rituals produkter. Den her det er faktisk 30, så det er sådan en, der rigtig beskytter, hvis man sådan bare skal ud og gå agtig og ikke skal tage en. Den brugte vi i går, da vi var inde i byen, og ja, den her der virkede i hvert fald. Fordi det kom ud som sådan en spray, i stedet for at bare få sådan en klat, plus det er sådan en klister og er irriterende. Så den her solcreme kan jeg virkelig anbefale, og så dufter den af min bil. Næste ting, den skal vi bruge rigtig meget i dag, fordi i dag er vores tanning dag, og det er denne her sololie fra Hollystar med SPF 15. Det er ikke så høj, men det er fordi vi vil gerne have en lille tan, så den her skal vi ligge og stege i dag. Vi havde den også på vores ben i går. Den er så lækker, fordi at det ikke er sådan en almindelig olie, der sådan er irriterende på. Det er nemlig en dry oil, så den giver sådan et flot shine, men det er ikke sådan, at man er olieret hele dagen. De næste to produkter har vi altså ikke prøvet endnu, men jeg vil stille dem bare lige hjem, fordi at jeg tænkte, at vi helt sikkert vil få brug for dem især i aften, og det er to. Aftersun. En til ansigt, den lille til ansigt, den store er til krop. Og det er for det mærke, der hedder Comfort Zone. Og det så bare virkelig godt ud, og der var virkelig gode sådan anmeldelser omkring de her to. Så jeg tænkte, at jeg ville bestille dem hjem, fordi at, jeg bliver i hvert fald altid solskoldt. Jeg er jo ginger rigtig, så jeg kan faktisk ikke tåle at være ude i solen. Den her har vi brugt alle dage. Det er en solcreme til ansigtet med SPF 30. Det skal man jo ikke kun bruge om sommeren, man skal bruge det hele året. Jeg er så dårlig til det, men jeg vil gerne være god til det. Så nu har vi bestilt dem her hjem, og vi har brugt den hver dag, og den er så lækker at påføre på huden. Stod altså, at det skulle være en, der skulle være rigtig god til at bruge inden makeup, hvilket jeg synes er vildt vigtigt, for jeg tror også, det er derfor, jeg bare ikke bruger det, for jeg tænker, at det lyder træls, at man skal have solcreme på, inden man lægger makeup. Men den her er så behagelig, den er sådan mega smooth, og den klister overhovedet ikke i ansigtet, og det er med SPF 30. Næste ting, så vigtigt, hvis man farver hår, og ikke har lyst til at få sådan nogle rødere hår. Jeg vil i hvert fald gerne holde det så koldt som muligt. Plus, jeg altid bliver mega solskoldt i hovedbunden. Så jeg har bestilt en solcreme spray hjem til håret fra
og vælger den, så bare sådan her ud. Og det er bare sådan, den dufter lidt af sådan det balsam, man brugte dengang, man var barn, synes jeg. Men man sprayer den bare sådan her ud over håret. Og så gør den altså ikke håret fedtet eller noget. Eller vådt. Bare en lille smule vådt, men det tør hurtigt. Så håret beskyttet, det var også sådan, min frisør var sådan. Hun gav mig også en eller anden spray, der skulle være god til at beskytte mod håret. Men i hvert fald UV til håret, hvis man farver hår og får solskold hudbuff. Det gør jeg. Sidste ting, vi har virkelig bestilt solcreme hjem til alle områder af kroppen. Det her, det er nemlig til læberne. Og det er en læbemad, den var faktisk, den var lidt pricey, men den føles også så lækker på læberne. Det er sådan en, der bliver ved med at se, så sådan, at jeg ikke går af med det samme. Og så er der altså UV. Jeg ved ikke, hvor meget UV der er i den her. Der er SPF 15, den er bare vildt lækker. Mega lille og cute, nem at have med overalt. Så det var faktisk alt, jeg havde bestilt hjem til vores lille LA-tur. Men som sagt, hvis det her det ikke lige er relevant for jer endnu. Men ellers så kan jeg altså også bare spare 20% med min kode KatrineF20 på alt andet. Ind på Lykos hjemmeside den næste uge. Så nu vil jeg pakke ned i den her toilettaske igen, og så vil vi pakke resten af vores strandting, og så vil vi altså bare komme mod Venice Beach og tage resten af dagen næsten, så det bliver så dejligt. Strandtasken er pakket, så vil de rulle alle gardiner for herinde, fordi der bliver så varmt, altså der er så varmt udenfor. Men vi nyder det, fordi det er den sidste, eller ikke det sidste varme dag, det er den varmeste dag på hele vores tur. Det er måske fint nok, at vi ikke er på stranden lige når det piker. Jeg tror jeg faktisk godt, vi kunne dø. Så vi kommer til Venice Beach, og vi har lige markeret, at det koster kun $7 for at holde hele dagen. Vi skal bare ned og finde os et spot, og så skal vi bare tage der ud af. Det kan kun gå for langsomt med den tagen. Vi skal bare sprøjte det og finde det. Ja, det skal vi virkelig. Skal I se, det er sådan, altså, det er sindssygt det her. Det er faktisk sindssygt. Nej. Se engang. Oh, det er jo for lækkert det her. Vi har fundet os en god plads. Vi skal bare tage ind, vi skal bare lige have alt. Det her på. Vi skal bare have noget olie på. Vi har i hele face. Ej, er det is? Der kommer der noget. Det er lækkert. En lille vandis. Mom, jeg vil helst ikke, jeg vil ikke filme for meget, fordi folk ligger sådan i badetøj, så jeg ved ikke rigtig, hvad man må filme, men det er så lækkert her. Der er så varmt. Det smelter faktisk i den her varme. Men jeg tror så, at vi går ned og tager os et lille dyp, så vi kan vende os om og få noget tan på ryggen. Vi skal løbe dernede, fordi det her sand brænder. Men vi klager ikke. Det er april, og vi ligger og smelter på en strand i LA. Det er faktisk livet. Det her, det er life. Vi har lige fået spist noget frugt, der gik rundt, og så sådan vandmelon og mango og sådan noget. Så vi lige spist lidt vandmelon og mango. Vildt lækkert. Og nu er vi bare gået op til sådan der, hvor der sker ting. Altså, der er virkelig gang i den her. Med musik og alt muligt. Og så underligt, der er så mange mennesker. I ved, Venice Beach er lang, og LA er stor. Og så kommer der så lige pludselig en, der siger hej. Og så er det Annabella fra min klasse. Chancen. Så underligt, så vi har lige så snakket med hende. Så skal lige prøve at se, hvor flot her er. Man bliver glad af det her. Så vildt. I skal se det hyggeligste i hele verden. Vi er lige ved op og kigge på skater. Og så over på den anden side, der er sådan en bane, hvor der er en, der står og spiller. Er det ikke en trompet? Nå, eller saxofon. Og så folk, der kører på sindssygt til at køre på rulleskater. Prøv lige se, hvor hyggeligt. Og så lige herover er der skater. Hej igen. Der blæser det egentlig. Men vi har sat os på Starbucks. Bare lige den Starbucks, som sådan er på vores vej. Bare lige for at få noget kaffe. Og vi skulle egentlig også tisse, det var vigtigt. Og jeg skal have en iced chai latte med vanilla sweet cream og et shot espresso. Og Freine, hun skal have den samme som i går, som er deres toasted vanilla oat milk chicken espresso et eller andet. Men lad os lige smage den her. Jeg er lidt spændt på den her, fordi jeg freestylede den derinde. Jeg synes bare, det lød lækkert. Oh my god. Oh my god, det smager så godt. Mm. Det smager sindssygt. Det skal I prøve. Jeg ved ikke, om man kan få det der vanilla sweet cream. Jeg ved ikke, om man kan få det i Danmark. Men det her smager så godt. Der er godt kommet et dobbelt espresso shot i, men det smager sindssygt. Så har vi lige siddet nu og nyde vores kaffe. Klokken den er 4. Og så tager vi til hjem, og så har vi bare lige brug for at komme i bad, fordi vi er fyldt med sololie og sand og saltvand og sådan noget. Så vi kommer hjem igen om i vores lille gård. Vores nabo hører lige musik, men vi købte Chipotle med hjem, fordi det var lige ved siden af. Og nu skal I se, Franne har lige... Hun har lige stillet det i solen, så det holder sig varmt. Som om der ikke er varmt her. Men vi købte bowls, og så købte vi lige nogle chips med til. Delicious. Og så skal jeg bare have mig en kombucha, og når vi drikker så meget vand, det er så godt. Jeg tror også, jeg tager det her op. Nu skal I se. Brun ris. Og så har vi valgt ost og steak. Eller hvad var det, vi endte med at vælge? Beef eller sådan noget. Og så har vi sour cream. Guacamole, salsa, lettuce, black beans. Lækkert, så det vil vi sidde her og spise nu. Jeg tror, Pernille kommer lige om lidt. Hun skulle lige på tøj. Og så har vi lige fået lidt meget hyggeligt. Klokken er seriøst blevet mange. Klokken den er blevet 6:30 eller sådan noget. Og vi har bare siddet og set Natasha Wind faktisk. Og ligget lidt og været på TikTok og bare
sumpet. Vendte med at gå indenfor, fordi der var så varmt udenfor, og vi havde bare brug for lige at få lidt luft, selvom der var så lummert herinde. Du græder. Vi har flækket af grin. Jeg forstår ikke. Vi har grædt tårer. Det er så sjovt. Af grin. Vi er tissede ægte. Det er sådan, at man er sådan helt stille. Og så fordi man bare ikke kan få grinet, fordi man er grinet. Men nu kører vi til en strand. Måske selv til Manica, hvis vi kan nå det. Vi skal altså gerne se solnedgangen nemlig, fordi også lige få lidt ud af den her. Vi kommer ikke hen og shoppe, måske hvis vi er lidt spæste. Så det er planen i hvert fald. Vi er kommet frem til Santa Monica, og jeg tror, det er lidt vildere, end vi troede. Her er så smukt, og så mange mennesker. Det er også fredag aften, og sindssygt godt vejr. Nu skal vi bare lige ned og få det sidste af solnedgang, fordi der var virkelig meget trafik bare for at komme ind på parkeringspladsen. Og så skal vi op og se Santa Monica Pier og hygge. Vi skal lige at se engang. Nej, det er for sindssygt. Det er rent faktisk for sindssygt. Prøv lige at se, hvor flot her er. Vi har bare lige sat os her. Det er så smukt, og så har vi aftalt at tage op på sådan selve den der pier en anden dag. Fordi der er sindssygt mange mennesker i dag, og vi er kommet sådan lidt sent i forhold til solnedgang. Og der er bare for smukt til ikke at tage tilbage. Jeg ser så smukt, men også sådan. Santa Monica, det er allerede en kæmpe anbefaling, bare sådan at køre i byen og sådan noget. Det er så smukt, og det ser virkelig sådan flot ud. Okay, guys. Vi tak. Sød, han vil lade mig komme ud. Og okay, det jeg bare vil sige, det var, at vi har bestemt os for, du skal lige lade mig komme forbi. At vi kører i Ulta nu. Vi ville have gået op på den der pier, men man skulle, altså, der var en kæmpe omvej for at komme derop. Så, og vi vil alligevel gerne tilbage en eller anden dag. Jeg bliver lige blinket ud. Så nu er der lige sindssygt trafik for at komme ud af den her parkeringsplads. Men jeg tror faktisk, vi holdt rimelig godt i forhold til at komme hurtigt ud. Så op. Ej. Idiot. Vi lever livet, vil vi bare fortælle jer. Vi vil kun have room med det. Ja, jeg tror lige, vi slukker for jer, fordi der er så meget trafik. Jeg føler, at de deres hoved. Nå, vi har fået aftensun på, og nu er jeg faktisk bare afslutte den her vlog og komme i gang med at redigere første vlog. Se, hvor meget jeg når. Og så vil vi komme i seng, og så har vi lang dag foran os i morgen. Nej, det har vi ikke engang. Jo, sikkert. Jeg vlogger selvfølgelig også i morgen. Hvis I så med hertil, så gå ned og skriv Santa Monica. Og så husk, at I altså kan spare 20% næste uge ind på Lygo med kode KatrineF20. Jeg har linket alt. Jeg viser den her video ned i beskrivelsen, hvis I skulle være interesseret i noget af det. Og så håber jeg rigtig meget at grine videoer. Jeg har det rigtig godt. Og så ses vi bare i min næste video.